Goddag, goddag YouTube, og velkommen til. Hvorfor er jeg? Jeg er på grund af den her. Den der. Herpå, der står der nogle informationer, nogle ting og sager. Og det tracking-nummer der, du kigger på her et eller andet sted på forsiden. Det kan jeg godt love dig for, det havde efterhånden printet sig ind i min hukommelse. Hvorfor det? Jo, det er af simpel årsag, fordi jeg har bestilt noget over nettet. Og det, jeg har bestilt, har åbenbart svært ved at finde sin vej herover til mig. Hvorfor har du det? Det er fordi, jeg uheldigvis har fået det til at havne op ude i 12. Så jeg har skrevet lidt frem og tilbage med dem, der hedder PostNord. Og til at starte med har de åbenbart ikke modtaget noget. Eller også har de modtaget noget, og så er det blevet væk ude i et eller andet whatever. Jeg har sendt mails, og jeg har sendt mails, og jeg har sendt mails. Og så her den anden dag, så fik jeg fat i en kvinde, der var rigtig, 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 rigtig sød og flink. Og hun hedder ZP4. Og hun var bare flink til at hjælpe mig. Det synes jeg var fantastisk. Og kunne jømme, om den så ikke lander dagen efter, at jeg har betalt det afgift, jeg skulle. Så synes jeg, det er en rimelig hurtig og effektiv levering, hvis den er over i København, hvor langt de fleste ting højst sandsynligt kommer ind. Jeg bor over det mørkeste mørke, og vupti, så er den her. Dagen efter. Det er faktisk lige banket på min dør, så jeg synes lige, vi skulle gå ud og samle den op. Jeg stiger stadig med os to. Kom, kom med mig. Han står lige der. Yeah. Så fik vi jo hentet den. Nu er det dejligt. Stod lige udenfor og lavede ingenting. Nu er jeg meget, meget spændt på at se, om det her det virkelig er, hvad jeg tror, det er. Og det tracking-nummer der, det stemmer overens med pakken. Det er udmærket godt klar over, men jeg bestilte noget, og jeg er bange for, at det irriterende firma bare har slugt mine penge og ignoreret mig. Eller også så har de sendt mig det her i stedet for. Og det har jeg lidt svært ved at have i mit hoved, fordi det er et firma i udlandet. Så hvad sådan fisen kan man gøre ved? Jeg skal lige få mic'en ud af. You're destroying my picture, man. Det her, det er jeg lidt spændt på. For ikke at sige meget spændt på. Jeg er meget, meget spændt på det. Jebba. Det her, det er vanvittigt. Det her. Køb to og få en ekstra. Det var sådan, det var. Køb to og få en ekstra. Den har fået nogle tæsk, den her kasse. Så jeg er glad for, at jeg har to, hvis det er, at den ikke er god nok. Det her er helt vildt. Hvorfor har købt to og fået en ekstra? Ja, det er der mange, mange gode spørgsmål til, hvorfor. En af svarene vil være batteri. Skulle der være en, der går i stykker, så har jeg en med. Så har jeg ikke noget at være bange for. Og det kan jeg egentlig andet sted godt lide. Det er en form for sikkerhed. For hvornår får du måske tilbudt igen? Det ved man ikke. Det her det er en Drone X Pro. Og den har intet med Mavic at gøre. Det er hvad jeg fik at vide. Så lad os få den her unboxed. Den lugter ikke særlig godt. Jeg vil ikke kalde det en hard case, men den er der i hvert fald. Jeg er ikke blød. Lad os se, hvad det er. Nå, hvordan er den nu, den? Min lille. Aldrig har jeg set så lille en ting før. Hold op. Hold nu ned, mand. Hold da op. Nej, den er lille. Er du rødden i skur? Den er lille, mand. Føler man sig røvret lige nu? Åh, det kan man måske. Hold da op, den er lille. Hvis den så kan katte de så lover og sådan noget. Fascinerende. Men der er ingen tvivl om det her, det er det pureste plastik. Der er ingen glæde over at holde den her i hånden. Den vejer, det vejer mindre end min telefon. Der er ingen glæde ved at holde den i hånden. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Jeg synes bare, at han skal vel lande flat på maven her. Det kan jeg godt forstå. Hvis jeg var Mavic, så ville jeg heller ikke lande navn til det her. Det er der en ting, der er helt sikkert. Det er noget rigtig, rigtig flop bare noget det hele. Og jeg som sad og tænkte, om det er sgu nok godt nok. Den minder nok lidt om, de har nok været på markedet et stykke tid, eller et eller andet stil. Der er nok et eller andet, de kan også dem her. Så de får chance her hjemme. Det skulle de så ikke. Selv batteriet sidder fast. Føler mig dum lige nu. Ja, det gør jeg nok. Hvorfor sad den stak ud lige før? Nå, det er simpelthen meningen, den skal sidde sådan derinde bagved. Og det er kun fordi, at jeg sidder en diode herinde bagved i hvert fald. Jeg ved med, at den skal lyse ud af den numse der. Ja, yeah. Der er sgu ikke noget at prale af her. Det er der godt nok ikke. Det er ikke noget, jeg bliver dybt fascineret af og tænker, den skal der så meget anbefale alle mulige andre, fordi what? Den er da lige lidt for lækker. Lækker. Ja, jeg beklager mig, men det er mig selv, der har betalt den, så jeg kan snakke ærligt om det, lige som jeg har lyst til, tænker jeg. On, off. Okay. Ja. Yeah. Mm-hmm. Og hvad så er det her? Det er jeg jo lidt interesseret i, for det sidder jo godt nok noget af håb til. Okay, ja, men altså, en amatør skal der vel op være plads til, og man skal jo starte et sted. Og der er jeg nok amatøren her. Jeg er ikke vælge at købe noget ordentligt fra starten af. Men jeg er jo nødt til at
Jeg vil nok hellere ødelægge tre af dem her i øvelsen på at skal ud og flyve med en Mavic. Men når man så kaster en som den her måske, som ikke kan en SKI, jamen, så tror jeg faktisk, at du er rimelig meget klar til at hoppe på en Mavic, hvis du kan styre den her uden at crash. Men jeg ved ikke, hvordan den virker. Jeg har ikke den fjerneste idé. Jeg vil gerne finde ud af det. Jeg synes, det er lidt spændende. Det er lidt interessant det her. Og jeg kunne måske godt finde på at gøre som alle de andre mennesker, der har fået droner hjem. Starter skidtet op inden lokalet, de sidder i. Og så begynder man bare at køre ind i. Køre, det gør den ikke. Den flyver ind i lamper og hvad der tilhører. Det bedste her, det er nok selve casen, tror jeg faktisk. Det er nok det bedste af det hele. Det er en flot case. Det er nok den, der er alle pengene værd. Den skal simpelthen sidde dernede. Jo, så man tryk på noget af det her. Man føler virkelig, at det her det er så skrøbeligt. Det går bare i stykker, bare ved at du håndterer det. Altså, man skal ikke manhandle det. Hvad er det, der er helt sikkert? Så går den der forst galt. Men den har der nogen. Der har der noget. Ja, den er grå. Hvor meget som var så glad for, og glædet mig til at få den her pakke hjem, fordi jeg troede. Det er lidt svært at se ud fra billeder, hvad er det helt præcis. Fordi du kan få ting til at se så lækre ud, så store ud på billeder. Og det her, det er hverken lækkert eller stort. Størrelsen i sig selv, den er lidt flad grin over. Især når man ser alle de andre. Jeg tog ikke engang stoppen i lommen, selvom reklamen sagde, den er så lille, at den kan gå i lomme. Ja, det er meget fint. Der tog jeg ikke stoppen. Ja, det er da helt lille. Det er den simpelthen ikke solid nok til. Den er meget sød. Og der hedder det lille og nuttet. Så må vi se, om den kan flyve. Det er fint nok, hvis man kunne frembringe nogle fantastiske billeder. Så kan vi være glade for det. Så skal den stå sådan der. Nej, bare den. Super! Jeg tror egentlig ikke rigtigt, jeg har mere at sige i det her foretag, for det er nærmest pinligt. Der er vel en lader til batteri et eller andet sted herovre, ikke? Og en manual. Sådan. Så har vi unboxed den, og så var det bare helt fantastisk fjolle. Og det gør man så ikke igen. Ja. Yeah. Jeg gider sgu ikke sidde og glo i den her manual lige nu. Jeg har også noget redigering, jeg skal have gjort. Batteriet døde. Tror den gik sig en vej. Så gad den ikke være med længere. Og det kan jeg godt forstå, for det her det var da rent. Det er lidt humoristisk. Og meget optimistisk. Lidt fjollet tankegang fra en selv af. Jamen jeg ved det ikke. Jeg ved ikke om jeg vil anbefale den til nogen, fordi jeg har sådan set ikke prøvet at flyve med den. Det kan godt være, at den har nogle fantastiske flyveegenskaber, trods at den virker bare enormt plastikagtig. Den virker enorm. Ja. Der er ikke noget... Det er solid plastik. Sådan lyder det. Det er ikke noget at prale af, det er ikke noget at komme efter. Det tænker jeg, det skal stadigvæk have en chance, den skal have lov at komme op og flyve, og så tænker jeg, at jeg lige prøver at se, hvordan den reagerer. Jeg er inde i min garage, eller carport. Det er mig. Testflyvning. Kommer nu. Skal vi se, om vi får skidt til her og bide fast. Tale til hinanden. Ligesom det gjorde inde i bussen. Nu må vi se, om det går galt igen, eller hvad djævelens der sker. Mit cover beholder jeg på min telefon, simpelthen kun. For telefonen har jeg med at synes, at den skal alt muligt andet. For eksempel genstart, fordi en af knapperne herovre, de sidder og trykker op mod selve underfladen. Så lige her. Her er det kærlighed. Der er et lille billede her. Der er så åbenbart også en, der lige skriver til mig helt ualmindeligt meget. Så kan man så trykke på... Hvordan var det for? Den der. Jeg kan ikke huske det. Det gik lige så godt ind i bussen. Jeg ved det faktisk ikke. Den er on, og der, så var det den der, og så er det låst. Sådan er den låst, og så skal vi... Det var så ikke så heldigt. Hvorfor fløj den dag? Det er ikke vildt om, Det går ondt i fingeren, det her. Jeg forstår ikke lige, hvorfor den flyver baglæns. Det forstår jeg simpelthen ikke. Det gør nas. Det var da faktisk ikke bekendt i en åndelig fugl. Tør jeg virkelig gøre det igen? Men den er meget modstand. Den har klart ind i havelunden to gange. Lad os prøve at forkøste. Nu ved jeg sgu da ikke, hvad jeg tør. Telefonen sat til, så kan man ikke styre. Så kan man styre med telefonen, åbenbart. Det er sådan lidt ked af. Fordi jeg troede sådan set, at joystick var joystick. Og den anden, jeg troede ikke, de havde noget med hinanden at gøre. Så hvis man trykker over, hvad så? Crazy, den blev helt crazy, ja.
Vildt bare derovre, ja. Det forstår jeg ikke lige helt, hvad djævn står det derovre. Det er godt, man har et stykke. Det er i hvert fald ikke nemt at flyve med den. Jeg havde regnet med det. Det var rimelig okay. Det var det, de gav udtryk for i deres bil. At den var nem at styre, og nu blev det bare helt anderledes, så det var helt fantastisk. Der er ingen vind herinde, der burde hænge stille i luft, men det ved det bare ikke. Jeg kan lige huske, hvordan jeg står i forhold til det. Meget det kan man jo ikke helt forstå. Smider propelbeskytteren, før den overhovedet begynder at flyve ind i ting. Så ved jeg egentlig ikke, hvor effektivt de beskytter de er, men det er godt at have en at starte med. Hurra for, jeg fik tre, gør det nok lidt nemmere. Hvorfor er du bipper? Nu flimmer den helt vildt. Før der blinker den stille og roligt. Nu prøver vi lige at se, hvad det gør. Og så vil vi vist ikke flyve længere. Prøv lige at lade larm så. Nu bipper den i hvert fald ikke mere. Det er et spørgsmål, om de har tabt forbindelsen med den anden. Kom så op med den. Hvad er du søger at flyve? Det kan jeg være. Og for djævel kan den lidt derfra, men den kan ikke derfra. Det er det, som jeg da godt kan lide senere op, ikke? Jeg må godt blive lidt galt over. Nu kan du derfra, så har du bare at kunne også derfra. Og det er simpelthen batteriet herpå, der den er galt med. Det må man jo næsten gå ud fra. Det er min konklusion. Men nu har vi også set mig flyve det rundt med ind og smadre den sådan lidt, og sådan, så tænker jeg, så er der ikke nok grund til at gøre mere ud af det. Shhh, du larmer. Så nok ikke mere grund til at gøre ud af det. Så jeg tænker, det var det. Nok flyvning for nu. Så vil jeg gå ind og prøve at se, om jeg kan finde ud af, om det er batteri, den er galt med, eller... Fordi så sluger den godt nok mange AAA-batterier, skal jeg lige helt sige. Det ved jeg faktisk ikke. Fordi så meget kraft var der heller ikke tilbage på de batterier der fra før. Men det var da meget skægt, så fik vi prøvet det, vi fik knaldret fingrene, og vi fik prøvet den der bitte djævel af derovre, og så videre, så altså, nu skal man huske. Det er ikke toppen af poppen, det her. Det er bare en bitte jern. Til meget, meget billige penge. Så ja, der vil jeg faktisk sige, altså hvis man ser på prisen af den her, og man bare gerne vil prøve at flyve og sådan noget, så er det altså ikke et dumt køb. Jeg tænker, hvis du kan lære at flyve med den her, så kan du nok flyve med mange. Fordi det her, det er ikke toppen af poppen. Når det så er sagt, så er det meget skægt at prøve. Hey YouTube, velkommen til. Brian har fundet et sted ude i... Hvor jeg tænker, det må være sikkert at flyve med drone her, uden at blive generet af andre, uden at blive påvirket af andre, uden at blive ræst over andre, uden at blive skældt ud af andre. Så jeg tager en chance, og så tænker jeg, at jeg gør noget lige herovre med noget droneværk. Ja, jeg skal lige sætte kameraet mere op til den anden vinkel på situation. Så jeg vender lige tilbage lige om snart, når jeg lige har fundet den anden vinkel. Så er begge mine kameraer sat til at optage, så må vi se, hvordan det går. Og jeg skal have sat den op herovre. Kameraet kører. Jeg har glemt de her beskyttelsesfestre her. Det er rigtig, rigtig godt sted. Nej, Tissemyre, bliver du kommet væk derfra? I min taske. De er rigtig, rigtig gode at starte ud med, uanset om du flyver i små områder eller store områder, for de passer på din blade så godt de nu kan. Og hvis du nu skulle miste balancen eller styrte mod jorden, eller så er det rart. Der er noget med, der står også i instruktionsbogen, at man skal styre med mod jorden i en 45 graders vinkel, og så gerne med ind de her fødder nedad, så den ligesom tager hele impact slaget. Nok ikke en dum ting, tænker jeg. Så dem smider vi lige på. Det er ikke altid lige nemt, som det ser ud. Det er nemmere i film. Vi bruger bare filmtricks. Vi er ved at være der. Så skal vi have den koblet op til telefonen.
og vi skal have monteret telefonen. Det er ikke altid lige nemt. Det er meget nemmere, når det ikke er en selv, og det er alle andre. Kør apparat. Så er vi glade for, at vi har de der fine vinger på. Jeg havde ikke noget godt efter fornemmelsen. Det er ikke for det, jeg købte det rigtigt. Nå,
Jeg vil så se at gå over, så jeg kan fiske den ned, den lille satan. Undskyld mit sprog, men man bliver lidt galt på, når man bare flyver, som den har lyst til. En hurtig konklusion ud af alt det her, det er, at den flyver ikke super godt, men om det er fordi, jeg har haft brugt den og kørt fløjen ind i ting og sager sådan noget, det ved jeg ikke. Men jeg synes nu, det er meget skægt og meget spas, og jeg regner med, at jeg skal kunne lære den noget bedre at kende. Måske skifte nogle af bladene ud, eller også så tage en anden ind i brug. For hvorfor, Brian, han har jo valgt at købe træ, og hvorfor i det her tilfælde? At man bruger en som øver flyvemaskine, og man så får lært de andre lidt bedre at kende, inden man starter op med dem, så flyver de jo pænere og holder lidt længere. Og så batteri. Tre stykker batteri, det er også en god idé. Sådan som ikke bare er tvunget til at skal kun have jernbatteri, som ikke holder enten 10 minutter ad gangen, så er det ikke særlig fedt, så får man ikke rigtig noget ud af det. Det går simpelthen for stærkt. Så min konklusion ud af alt det her, det er faktisk helt vildt underholdende. Det var meget skægt og sådan noget. Den kunne bare have været meget sjovere, hvis det nu også havde lyttet til, hvad man sagde, i stedet for at flyve ind i det træ, der var derovre. Hvad skulle det til for? Der var ikke nogen grund til det. Og så når man så endelig beder den om at lette, så var den ikke let. Der var ikke let fra fjernbetjening, den var gerne let fra telefon, så man skal nok ikke koble telefon og fjernbetjening sammen med den. Jeg troede det var fordi, at det skulle man for, at den ligesom kunne tage det der videobillede der, så skulle du have telefonen på. Men det skal du ikke nødvendigvis, tror jeg. Så det vil jeg lige finde ud af, hvordan og hvorledes jeg gør det mere præcist. Kun at have mit controller sat til, og så lade det være det. For at lære den bedre at kende, i stedet for at have fokus på det her med video omkring den. Men jeg har en lille smule video derfra, og det kigger vi lige på. Og det var meget spændende at lige se det video af træ. Og det der med at få den til at pege på en selv, det er faktisk ret meget svært, end man lige regner med. Fordi så lige pludselig flyver du modsat. Hvad søren sker der for det? Det er noget mærkeligt noget. Det skal man lade være med. Eller det ved jeg ikke, om man ligefrem skal lade være med, men man er nødt til at flyve den tilbage også, ikke? Nå. Briens kort konklusion er det her. Underholdende. Den bedste drone. Ikke fløjen med andre, så det kan jo svært udtage mig. Men det er meget skægt alligevel. Så er det en der smule. Kan I hygge jer? Hej, hej. See ya, take care, cheers. Adios, amigos. Bye, bye. Jeg prøver lige at se på nogle indstillinger, og så går vi lige over i lyden, og så kan vi lige tage og fjerne det smus, der sidder på den linse der. Det er jo da, hvad er gris med den linse der? Sådan. Brian, vi fortsætter med at fortælle, at jeg har lige været ude i skoven og arbejdet lidt med noget droneværk for at se, hvordan det fungerer. Det gik ikke super godt, jeg synes, det var lidt træls. Der var nogle op- og nedture. Ha ha ha. Hvilken drone, som rent gør. Nå. Jeg vil så sige derudover, at til prisen er den okay. Det er ikke, man forventer jo ikke alverden sådan en billigant. Nej, det gør man ikke. Nej. Jeg tror ikke, der er mere at sige. Der er ikke mere konklusion i det. Der er ikke noget, hvor man bare tænker, åh, men det er bare helt vildt. Hvorfor du ikke fortalt om det? Det har jeg ikke. Jeg er simpelthen også her. Det er ikke været aktuelt. Ja, det var vist bare det. Hygge, hejse og fører ordentligt.